sandsynligt i aften. Der er nok det her, der er tv-vis. Det gider, så er der fodbold. Nej, det gider jeg ikke. Så er der koncert. Det gider jeg heller ikke. Men der er måske noget her. Flytter. Jeg gider ikke. Lad nu fære. Du kan da ikke være. Lad nu fære med det. Hvor nu fære. Nej, det er for børn. Hej, jeg hedder Ib. Min bukser, de er blevet væk. Hej, jeg hedder Ib. Det kan godt være ydt det navn der. Okay. Hej, jeg hedder Bo. Jeg har bukser på. Hej, jeg hedder Bo. Fuck et nice navn. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Hej. Vil du med ud og have en hotdog? Ja, selvfølgelig. Jeg har set en rigtig nærmand, og han var så sort i hovedet som min tjærestand, og han sagde så mange mærkelige ting, og i næsen havde han en kæmpe ring. Jeg spurgte ham, hvad er du der for en?